Vil du have nogle billige bøger med på ferien? Så er det nu, du skal handle. Ishøj Bibliotek sælger nemlig ud af gamle romaner, kriminalromaner og børnebøger i hele uge 26. Ishøj Bibliotek sælger ud for at få plads til mere. Vi kan ikke være her på hylderne, hvis det bliver stående alle sammen. Og der bliver kasseret rigtig meget om året. Til gengæld bliver der indkøbt lige så meget. Når Ishøj Bibliotek normalt holder bogudsalg, foregår det ude på Bibliotekstorvet, men ikke denne gang. Vi har valgt at bruge vores ordinære salgsmøbel, som du ser bagved her. Plus at vi vil lægge en masse gode bøger over i vinduesbåndet, og der kommer rigtig mange. Det bliver kriminalromaner, og det bliver almindelige romaner, og en del børnebøger. Selvom biblioteket har en velkendt evne til at indkøbe de sidste nye spændende kriminalromaner, så er der også udsalg i denne kategori. Rigtig meget af det, vi sælger, det er faktisk up to date. Vi har en del af Jussi Adler Olsens kriminalromaner, og ja, jeg kan i flæng sige Camilla Läckberg, Marklund, Slaughter. Vi har rigtig mange gode. Og hvorfor vi har alle de bøger nu, det er fordi, at vi har ry for at være godt med. Vi køber rigtig mange ind, når de udkommer. Så går der selvfølgelig en periode, hvor de er udlånt alle sammen. Og pludselig så ligger vi jo inde med en hel del, som der står på hylderne ude i vores arkiv. Og det er så dem, vi vælger at sælge nu. Mange af bibliotekets romaner bliver nu også sat til salg. Ikke fordi de er for gamle, men for at skabe plads til nye. Ja, det er altså lidt på samme måde som med vores kriminalromaner. De store titler og de store forfattere, Ken Follett og Guy Young, de er virkelig populære. Og det gør jo, at vi også indkøber en hel del af dem. Og nu skiller vi dem så ud, også fordi folk får dem læst. Og vores faste låner har haft dem i hænderne. Og derfor så synes vi, at nu skal de også have glæde af dem, og så sælger vi også dem. Der sælges også ud af gamle børne- og ungdomsbøger. Astrid Lindgren skrev den første Pippi Langstrømpe helt tilbage i 1945, og den er stadig populær. Det er ikke gamle ting. Det er det absolut ikke, fordi Pippi Langstrømpe, den har vi stående på hylden, og det vil den blive ved med. Men det er jo de nyere børnebøger, og det er ikke bare børnebøger, det er også ungdomsbøger. Og det er noget, der bliver skilt ud, fordi igen, som jeg har sagt tidligere, at der bliver købt en del ind, og så synes vi jo, at nu har vi lånt dem så meget, at nu kan vi godt skille os af med dem. Som altid er der en fast pris på de gamle bøger, men skal man erhverve sig flere bøger til sommerferien, så er der rabat at hente. De koster 15 kroner per styk, og 3 styk for 35. Og det er sådan set vores faste pris hernede, men vi synes, det er så god en pris, så 35 kroner for 3 rigtig gode romaner. Det er rigtig fint. Bibliotekets åbningstider er mandag til torsdag fra kl. 8.30 til 19, fredag kl. 8.30 til 17 og lørdag fra kl. 10 til 15. Bogudsalget starter dog først mandag den 22. kl. 10.